I denne video vil jeg fortsætte, hvor jeg slap i sidste video, med at se på de ting, vi undgår at mærke, når vi funktionsspiser. Altså der, hvor maden har fået en anden funktion, end bare at mætte og nære. En udtømmende liste over alt, vi mennesker kan opleve, hvor mad kan have en lindrende effekt, tror jeg ikke findes. Men jeg kan prøve at skabe nogle kategorier for dig. Hos mig trænes man i bevidstheden på, hvad der sker inde i en selv. Altså, hvad er det for nogle tanker, der opstår? Hvad er det for nogle følelser eller stemninger, du mærker? Og hvilke fysiske fornemmelser mærker du? Og hvordan påvirker de hinanden, og i sidste ende din adfærd? I tidligere tider var man optaget af at finde den kronologiske rækkefølge, hvori tanker, følelser og kropslige fornemmelser opstår i. Det man anerkender nu er, at krop og hjerne er i et konstant samspil, og vores følelsesmæssige oplevelser kan formes både af fysiske signaler og kognitive vurderinger, altså tanker. Fælles for det hele er, at det går rigtig, rigtig stærkt. Men kan vi blive mere og mere bevidste om, hvad det er, der sker, jo større chance har vi for ikke bare at kontrollere vores spiseadfærd, men også at kunne navigere på en anden måde i livet, hvor vi er tro mod os selv, fordi vi netop kan mærke os selv. Som Kierkegaard sagde, så forstås livet baglæns, og det samme gør sig gældende i forhold til vores spiseadfærd. Vi er nødt til at starte med det, vi er bevidste om, lige inden vi spiser. Måske er det en kropslig fornemmelse, f.eks. en uro, en knude i brystet eller rastløse ben, som vi gerne vil have væk, enten bevidst eller ubevidst. Det kan også være ubehagelige tanker, der rumsterer, eller en non-stop tankemøller, uden nødvendigvis at have tungt indhold. Funktionen af spisning kan også være at fjerne oplevelsen af en følelse. For eksempel tristhed, ensomhed, utilstrækkelighed, vrede. Dybest set kan det også være, hvad vi normalt vil betragte som positive følelser, som der er et ubevidst behov for at komme væk fra. Men spørgsmålet er, hvad fortæller de her rastløse ben, tankerne og følelserne os egentlig? Hvad er det, der ikke er blevet taget sig af? Hvad er det for sider af dig, der er blevet undertrykt? Der skaber alt det her ubehag, som mad tilbyder en flugtvej fra? Du vil sikkert med lidt mod og lidt øvelse kunne få adgang til nogle af de dybere indsigter på egen hånd. Men meget ofte ligger de her ting i en blind vinkel for os selv. Hvorfor vi kan have behov for hjælp til at se på de her ting. Men prøv næste gang, du oplever en trang til at spise, at se om du kan identificere, hvad er det for en form for ubehag, jeg mærker? Er det tanker? Er det noget kropsligt? Er det en følelse eller en stemning? Og spørg så dig selv, hvad er det ubehag, jeg mærker lige nu, peger tilbage på, som jeg ikke har handlet på, eller overhandlet på, eller sider af mig selv, eller følelser, jeg har, som jeg måske ikke har givet plads. Prøv at være nysgerrig på det.